Godmorgen vloggen. Jeg har tænkt mig at vlogge i dag, fordi at jeg skal ind og hente det keramik, vi lavede på min fødselsdag. Og det tænkte jeg kunne være lidt cute at have med i vloggen. Lige nu sidder Viola og Niklas og spiser morgenmad. Og Viola er blevet helt obsessed med at se en video af Louise Malene. Fordi vi mødtes simpelthen ude i Zoo her i weekenden helt tilfældigt. Og det vloggede hun. Og nu synes Viola, det er det sjoveste i verden at se den video. Og siger, se Zoo med Alma. Super sjovt og meget meta at vlogge, at man ser en vlog. Viola er hjemme lige nu, fordi at vi skal have hende til lægen. Hun har fået en flænge på øret i går i vuggestuen, og de ved ikke hvordan, og hun har ikke været ked af det over det. Men vi synes, der er blevet sådan mere rødt på den, end det var i går, så derfor vil vi gerne lige have det tjekket op på. For en sikkerheds skyld, vi ringede også til lægen i går på video, men det er svært, hvor meget man kan se på video. Så vi får hende lige tjekket ved egen læge også. Så. Det er i hvert fald også planen. Og jeg har fået over natten sådan en bums der, en bums der, og to bumser her. Jeg ved ikke lige, hvad min hud vil. Den er i hvert fald mad at mig. Jeg ringer til lægen og har en tid her klokken 9, og jeg er ved at lave noget morgenmad, så det passer fint, klokken er lidt over 8 nu. Det er dejligt, at vi kunne få en rimelig tidlig tid, fordi så kan hun nå os at komme lidt i vuggestue, tænker jeg. Jeg tænker ikke, tiden tager så lang tid. De plejer at sige, at de helst skal afleveres inden 8:45 eller kvart over 9-agtigt. Vi har skrevet til dem på forhånd. Jeg har også fået renset min hud, som jo som sagt er gået amok, men det må jeg leve med i dag. Og så er jeg ved at lave noget morgenmad nu, fordi det har jeg ikke lige fået. Så det er status. What a day. Så kører Julie på bussen. Hvad snakker du i telefon med? Der blev sagt, inden jeg startede kameraet, jeg er en enhjørning. Når du gerne høre den, så er vi... Vi kører mod lægen nu, og forhåbentlig mod vuggestuen bagefter. Er det ikke det, vi siger? Jo. Det er det, vi siger. Ja. Det er det, vi siger. Forhåbentlig er alt, som det skal være. Og så skal vi ind og hente keramik senere. Ja, det skal vi også. Jeg glæder mig til at se det. Det gør jeg virkelig også. Jeg håber virkelig, at mine er blevet pænere, end da jeg afbladet. Ja, ellers må du lave en ny. Så er vi tilbage for lægen. Alt så fredeligt ud, mente de, så det stoler vi på, at det gør. Vi kan rense det lidt med noget klorhexidin, var det det, som vi bare lige skal købe på apoteket. Men nu futter vi Viola i vuggestue, tror jeg, jeg skal lige nu, og jeg laver noget bachelor også. Vi siger change of place, i stedet for at jeg skal hjem og ordne opgave. Så kører vi ind og henter keramik nu, så det ligesom er overstået. Jeg har også en fødselsdagsgave, jeg skal bytte, og vi har lige et projekt, vi skal købe i Søster Rene eller noget. Vi skal til fødselsdag hos min mor og far i weekenden, de har begge to fødselsdag. Og vi tænker, at vi jo skal have lov til at male en lille ting til dem. Så det skal vi lige have fundet noget, hun kan male på. Det vidste jeg heller ikke, vi skulle nu. Så er det især godt, vi gør det nu. Ja, så er det især fordi godt. Fordi hvis vi først gjorde det senere... Ja, så ville det blive stress. Så ville det være meget, meget stress lige pludselig. Ja, men jeg føler mig bare stressed over den der opgave, fordi jeg ved, hvad jeg kan gå i gang med videre. Det forstår så jeg godt. Ja. Men så forestil dig at komme hjem og komme i gang, og så være i gang med det der hus er flot i farven. Det var det hus, jeg havde set. Det var fordi, at vi havde kørt forbi... What for random? Jeg var i gang med at sige noget, så bare sådan... Fuldstændig ligesom med en hund, der ser eller eller andet. Det jeg vil sige, det er, at hvis du kommer hjem og kommer i gang, så vil det være ærgerligt, at jeg skulle bryde den rytme. Ja. Det er bedre bare lige at få det her overstået nu, og så vil du bare give den gas senere. Det har du ret i. Nej, men det er fordi... Se flot træ. Ja, fordi forleden kunne jeg huske, at jeg havde set... What, ser du den bil nu? Jeg havde set et hus, jeg synes var flot farve, og så havde jeg glemt, hvor det var henne, og så kom jeg bare i tanke om, at det var det hus. Skal jeg sådan lige vende om, for jeg så det ikke? Nej, vi ser bare den dag. Men nu skal vi ind og se, hvordan vores keramik er blevet. Ja, jeg håber, det bliver flot. Vi har faktisk hentet vores keramik nu. Ja. Men I må vente med at se det så lidt senere, og så laver vi en reveal. Nu skal vi lige i Søsterne Grene og i Magasin. Og jeg skal faktisk også tisse. Men det kan man jo i Magasin, så det er jo super. Det kan man jo, ja. Forhåbentlig skal ikke tage så lang tid, fordi jeg stresser over den opgave, kan jeg mærke. Det er ikke så rart til mig. Nej, vi skal nok skynde os. Som sagt, i Magasin skal jeg bytte en gave. Det bliver meget hygge, tror jeg. Jeg havde købt det forkert. Nå, Niklas havde købt, men det kan også være mig, der linker sådan forkert. Er du noget godt? Det ved jeg ikke. Jeg kigger bare. Kan du huske dem her? Nå ja, dem kigger vi på et eller andet sted. De var i... Nå, må jeg kigge efter min gave nu? Ja, men de var i Netto. I hvert fald en kopi af dem, tror jeg. Men kan du huske, hvad de kostede der? 20 eller sådan noget. 20? Var det ikke sådan noget? Nej, jeg tror, det var sådan noget 90 kroner. Det kostede 349. Ja, det er lidt af en anden pris. Ikke sindssygt. Niklas, vi skal have en trøffeltoast. Det var dig, der sagde, ej, jeg kunne virkelig godt en trøffeltoast og en juice. Jeg. Men ja, vi står lige ude for en Unica nu. Kan du få Google til at slå plat eller krone? Okay, så skal du holde lige her ting. Vi kan lave et haul scene over, hvad vi har købt. Slå plat eller krone? Hvad er du, jeg krone? Så er jeg plat. Hvorfor skal vi være det? Så bliver det nej. Ja, og så skal man jo tænke over, bliver man ked over det valg? Og det gør jeg. Så du synes, vi skal gøre det? Ja. Okay, du giver sugar daddy. Jeg gav sidst, og forrige gang. Og forrige gang igen. Så giver jeg jo så. Yeah! Så fik du de overtaget. Du vil jo også gerne. Ja, jeg vil jo gerne. Du vil bare have, det er mig, der har skylden for det. Nej, men nu venter vi på mig. Men du tænk så cute med din kost. Tak, jeg har to. Det sagde jeg jo ikke, hvad. Nå, men tænk på, normalt når vi køber Unica, så køber vi altså også kage med. Det har vi ikke gjort i dag. Hvor meget har vi så ikke sparet på det? Det er bøjmæg. Det er bøjmæg.
det er married couple. Men nu klokken vidt er det 11, og jeg har stadig ikke været bachelor endnu. Måske hende som 4 timer. Det lyder som et dejligt problem. The goods are secured. Noget juice der. Trøftoast i vinduet, og så er det altså bare hjemme med os to. Som vi Ole plejer at sige. Vi skal hjemme af nu. Vi skal hjemme af nu. Hjemme af at have juice og toast. Ui, hvor lækkert. Ja. Vi skal tjekke, om Niklas har kørt den anden ned. Det der sker er, at vi ser en and, der bader i en vandpyt. Og så er jeg sådan, ej, når der er en and, så synes kæresteanden, at den lige skal flyve ind i vores bil. Altså sådan, vi vitterligt kørt, og så den fløj. Jeg vidste ikke, ender kunne flyve sådan der. Og så fløj den ind i siden af bilen. Og nu er vi hvordan nødt tror til du så, at de kommer rundt? Det skal jeg selvfølgelig kan ind og flyve. Prøv nu her. Vi kommer kørende men på vejen. Men nu skal vi se, om der er en har til okay. højre, og den sidder og bader eller et eller andet. Ligger der noget der? Jeg kører stille og roligt. Jeg kører stille og roligt ved siden af. Og nu kommer der så også en bil. Jeg kører lige til siden af. Er der en anden over i venstre side? Den flyver så ind i ruden, og så siger den bare sådan... Ja. Ja, ja, de er der. De hygger sig. Gør de det? Ja, nej, de bader. Okay. De hygger sig. Mener du det? Jeg går lige ud og kigger. Anne far, godt nok også sumpet her. De kan begge to flyve. Der er tre ender. Nu skal du bare høre her. Han har det godt. Det var, ja, og det var to andrikker, eller hvad fanden de hedder. Det var da ikke to andrikker. Det var to hanender, og så var der en hund. Var det det? Ja. Var der to hanner? Ja, fordi der fløj to, der fløj en hund og en han den vej, og så fløj der en han ind til venstre. Og så der har været et trekantsdrama. Vi har lavet en anden. Jeg kunne ikke have kørt videre, uden at vide, at den levede. Det kunne jeg simpelthen ikke, fordi den vidderligt fløj ind i bilen. Hvorfor vloggede jeg ikke det? Nej, nu er vi på vej hjem. Vi sad faktisk og snakkede om at livestreame sit liv. Jeg skulle have livestreamet min graviditet, da jeg bare lå i sengen. Så er det mukbang-tid. Jeg synes, den smager godt. Den er virkelig god. Mm-hmm. Sådan passionsfrugt og ananas og sådan. Mm. Og trøffel toast. Den smager så godt. Ja, hammer godt. Den smager så godt. Lad os lige spise, så kan vi vise vores keramik bagefter. Og så skal jeg seriøst i gang med bachelor. Skål for hyggetur. Skål for anden ikke noget. Så er det tid til unboxing af keramik. Er det nu? Mm. Jeg er så klar. Skal du give hende min kop? Hvorfor kan du ikke selv gøre det? Jeg troede, du var på vej ud for hende. Yeah! Wee! Vi starter med min. Min, det er en krukke, som også har et låg til. Ja. Hvis I vil se, hvordan den så ud, før den blev brændt, kan I se min blog fra min fødselsdag. Nu ser vi the final result. Tada! Wow! Det gør virkelig meget, at det bliver brændt. Det er virkelig blevet flot. Jeg er faktisk virkelig stolt af den her, for at være helt ærlig. Det forstår jeg virkelig godt. Den er virkelig pæn. Du har jo selv lavet bladene. Ja, ja. Og jeg er virkelig glad for, som man måske kan se, at sådan den der stengel eller sådan noget i gren. Stengel? Jamen, den der inde i midten, den der streg, at den er mørkere end bladene. Det synes jeg nemlig ser vildt godt ud. Men kan man også se de lyserøde prikker? Ja, man kan se. Kan man det? Den har små lyserøde prikker også. At den har sådan en bundfarve, som er lysegul. Og så er der små lyserøde prikker, og så er der de her grene. Men jeg synes virkelig, den er blevet fin. Og så har den sådan et låg der. Ja. Så man enten kan vælge at bruge eller lade være. Nej, du har tegnet indeni. Ja, det var du her. Eller malet. Du har malet indeni. Jeg synes virkelig, den er blevet fin. Den er det synes jeg. Smuk. Den er virkelig blevet cute. Jeg glæder mig til at lave mere keramik. Nej, men jeg håber også, at vi skal ind og lave noget mere. Jeg synes, skulle jeg have lavet flere grene, så det var sådan overalt. Jeg vil sige, at jeg var færdig 3 kvarter før dig. Jeg kunne næsten ikke vente mere, skat. Jeg har jo lavet et krus, en kop, hvad man kalder det. Farven har jeg ramt lige øjet. Jeg synes, det er super fed. Altså, jeg har gået efter sådan, hvad var det, du kaldte den blå? Petroleumsblå, tror jeg, det hedder. Lad os kalde det. Og så med orange, fordi jeg synes, det står virkelig lækker kontrast. Jeg synes i hvert fald, at den er blevet meget, som jeg gerne vil have den sådan farvemæssigt. Og så er der hvide striber. Ja, sådan er den ud. Jeg synes, den er sej. Der er tegnet Danmark lige der. Der er mange detaljer faktisk. Der er mange virkelig detaljer. Mange. Og easter egg. Det er et i, det er et n, og så hernede, der har vi v. Jeg kan vide, hvorfor du har skrevet lige præcis de tre bogstaver, hva'? Ja, skriv en kommentar, hvis du ved, hvad de tre bogstaver står for. Jeg fortryder bare lige, at jeg ikke skriver v-i-n i stedet for. Ja. Altså, mm-hmm. Fordi så havde stået vin. Vinkop. Og så skal jeg bare have kaffe og chai og alt muligt der, og så... En god størrelse kop også, altså sådan, der kan være en god del i. Som I måske ved, så skriver jeg bachelor lige nu. Jeg er ved at lave... Jeg er ved at tage en bachelor i psykologi, og skal nu skrive min bacheloropgave, som er det sidste på min bachelor, inden jeg skal videre med kandidaten til efteråret. Og det glæder jeg mig til. Men jeg er nået der til min opgave, hvor at jeg skal have lavet en tabel over mine resultater, og have udtrykket nogle resultater af nogle studier, jeg har udvalgt. Og jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg sådan skal stille de her resultater op, hvad der sådan skal stå. Så det kan være, at jeg bare lige skal sidde og nørde lidt med det. Klokken er i hvert fald næsten 12. I forhold til, at jeg havde regnet med, at jeg kunne gå i gang med det her cirka klokken 8, og måske kunne gøre det til klokken 1 eller sådan noget, så har jeg ikke så meget tid, så jeg skal i hvert fald bare i gang med at gøre det. I kan stå her.
Der er sådan en rigtig smart ekstra skærm, som jeg kan sætte til min computer, så jeg kan sidde og kigge på de studier, jeg har inkluderet. Og så kan jeg sidde og skrive mig ned i den her tabel, som jeg nogenlunde tror, at det jeg tænker, den skal indeholde. Nu må jeg se, om jeg mangler noget, eller synes noget er overflødigt. Men umiddelbart, så tror jeg, at jeg har fået lavet en god tabel, og så skal jeg lige kigge på min 8 studie her. Nå, jeg har lavet en masse studier, siden vi snakkede sidst. Jeg er overhovedet ikke kommet så langt, jeg gerne ville. Det lige pludselig var der et af mine studier, jeg ikke kunne bruge alligevel. Og så fandt jeg et andet studie, hvor jeg lige pludselig troede, der var en masse studier, jeg havde overset. Så jeg blev nødt til at kigge dem alle sammen igennem, og fandt ud af, at ingen af dem var noget, jeg havde overset alligevel. Men puha, sådan en bachelor kan lige pludselig trænge ud i en eller anden tangent, så jeg overhovedet ikke nåede så meget, jeg ville i dag. Man bliver sådan helt skør i hovedet af at sidde og kigge på de her tal og lave en tabel. Altså, det er jo ikke så svært igen at sådan lave en tabel og tage de rigtige ting ud af det. Men alligevel kræver det lige at holde tungen lige i munden for at være sådan, har jeg nu fået alt det rigtige med? Klokken er mange nu. Jeg vil gerne have haft kørt og hente Viola for noget tid siden, men nu skal jeg altså lige tisse, og så skal jeg hente Viola fra vuggestuen. Hvis ikke jeg skulle hente hende, altså der er ingen limit var, så vil jeg køre flere timer endnu, men det kan jeg ikke, og det er den begrænsning, jeg må sætte mig, når jeg skriver bachelor samtidig med, at jeg har et barn. Og det er okay, jeg skal forhåbentlig nok nå det hele alligevel, og hvis det bliver pres mod enden af det hele, så må hun blive passet af noget familie og venner, eller Niklas og hende må tage på en masse legepladsbesøg eller et eller andet, fordi ja, jeg skal nok nå det hele. Jeg er sådan typen, der godt kan lide at skrive det hele ud i et, men sådan, det kan man jo bare ikke fysisk eller med sådan en stor opgave her, så jeg må ligesom acceptere med mig selv, at det tager lidt længere tid, og det er meningen, det skal gøre det. Hvem kalder du på? Niklas. Kom her, skrubbe. Niklas. Hun har fundet ud af, at far hedder Niklas, vi har kaldt på ham. Niklas. Nu går hun selv og kalder på Niklas. Han kommer lige om lidt, far. Ja. Ja, kalder du på ham? Hvad hedder far? Niklas. Det er rigtigt, men han kommer lige om lidt. Skal jeg ikke lige hjælpe dig af med din jakke og din sko, Viola? Nej. Du skal ikke have jakke og sko på indenfor. Kan du selv tage mig af? Så skal vi ud og vaske hænder og have noget nyt tøj på. Vi begyndte at skifte tøj på Viola, når hun kommer hjem, for bare at se, om det kan gøre noget i forhold til alt det sygdom, vi blev ramt af. Hvad er du sulten? Du er sulten? Ja. Hvad vil du gerne have at spise? Blablabla. Det har vi lige købt i Netto, ikke? Hvad vil du mere have at spise? Ostehaps også. Ja. Krammer. Du er den lille skrubbe. Hun går og kalder Niklas. Niklas. Nå. Hvem kommer der? Far. Tak, Gunne. Åh, det var godt at se, far. Kaster. Ja, du kaster med noget, du. Jeg har lige fået lagt en lasagne sammen. Vi prøver at gå efter at spise cirka senest 5:30, men det kommer altså ikke til at blive i dag, fordi vi skulle lige ud og købe kød og alt muligt. Men nu skal vi ind og lege. Smider du bolde op af boldbassinet? Ja, jeg har lige kastet den derovre igen, så ser jeg nej. Skal vi lege med klodser? Ja. Så kom, så går vi ind og lege med klodser. Hvad vil du så? Nøj. Ja, det er dig. Er Viola en papegøje? Ja. En lille gave til dig, Viola. Prøv at komme. Kom. I har allerede set den lidt, hvis I har set videoen. Vi har en gave. Kom op og gave. Hvad er det? En gave. Ja, det er en gave. Prøv at se, skat. Man gør sådan her. Se. Vi vil gøre det. Du kan lige skrive det, skat. Ja. Bare lige ned på hook og det hele. Åh, fejl, hvor far væk. Væk med dig, far. Fejl, du fars fødder. Ja, vil du hellere have for støvsuger? Var den lidt kedelig? Vil du gerne udenfor med din kost? Ja. Måske også male farvekridt så, eller hvad? Ja, og hætterne. Kan du godt lide at male med farvekridt? Ja, og bare være oppe i skraldespanden. Og vil du også putte i skraldespanden, siger du? Ja. Hvad putter du i skraldespanden? Putter du mors græs i skraldespanden? Ja. Det er du god til, ikke? Handsker på og handsker. Skal jeg have handsker på? Ja, og med handsker og Lula. Også handsker til Viola? Okay, det må jeg finde så. Hvis er Viola? Yeah. Ja. Du er blevet god til at gå udenfor. Wow, så løber du bare afsted. Hold det op, du er hurtig. Så skal jeg nok finde farvekridt. Så tager mor handskerne på, ikke? Og fortsætter med at fjerne mos, ligesom sidste video. Blæser lidt for meget i dag til at have jer med herude. Vi fortsætter projektet, og det ser lovende ud. Viola og far vasker hænder. Jeg brændte mig på en brændenælde. Det gør altså seriøst stadig ondt. Men der er lækker lasagne til folket, så det bliver lækkert. Må jeg byde dig på et lille glas vin? Meget gerne. Varm og kold. Er den varm og kold? Ja. Er den både varm og kold? Skal vi skåle? Ja, skål. Den smager godt. Den er lækker. Den er lækker. Mm. Vil du gerne vand og mælk. Vil du have vand eller mælk? Vand og mælk. Begge dele. Ej skat, det er en lækker lasagne. Men jeg savner den spicy. Hvor kan den er faktisk lidt spicy? Det ved jeg simpelthen ikke, hvor det kommer fra. Altså jo, jeg putter en lille smule sådan noget spice blanding i. Men nej, ikke. Jo, det hedder det. Så nok derfor. Kan du godt lide lasagne? Mm. Det var godt, Viola. Smager den godt? Ja.
Åh, oh, dejligt. Men næsten går så langt og siger, at jeg tror, det er hendes livretter. Alle spiller. Det var godt. Lasagne smager godt, vinen smager godt, og Viola kan lide det. Så tager vi billeder af, at du spiser lasagne. Hvad bliver du lidt af det? Ja, du gør. Smager det godt? Ja. Det var godt, skat. Jeg er gået op på vores kontor, eller egentlig mest Niklas' kontor, men jeg er i hvert fald gået herop, fordi at jeg lige vil komme lidt videre med min bachelor. Jeg synes ikke, jeg nåede så forfærdeligt meget tidligere i dag, og det er Niklas, der skal putte Viola i dag. Så derfor tog jeg mig lige den frihed, at jeg lige kan gå op og fortsætte lidt på det, og forhåbentlig lige få lidt bedre styr på de ting, jeg synes, jeg mangler. Jeg vil være rigtig glad for, hvis jeg kunne få mit resultat afsnit siden. Ikke altså et hele afsnit er færdigt, men at jeg har lavet en tabel nogenlunde færdig, hvor jeg samlet sådan fundene fra studiet. Det vil jeg være virkelig glad for. Så det er mit mål lige nu at komme videre med det. Nå vennerne, jeg har skrevet på noget bachelor, og sådan, jeg tror det bare er en del af processen, at man sådan skal question lidt everything, at man er sådan, gud, er det der rigtigt, er det der rigtigt, gør det her rigtigt, gør det her forkert. Så nu tror jeg bare, at jeg vil sige, ikke mere nu, nu har jeg nået sådan en milepæl, som var det, jeg gerne vil lave i dag. Så kigger jeg på det igen i morgen og ser, om der er noget, jeg skal lave om. Men sådan, jeg bliver sådan helt, gud, kan min problem formulering overhovedet besvares. Gud, kan det her studie overhovedet komme med, og hvordan kan jeg overhovedet få noget ud af dem her? Og lige nu er der panik i min hoved, og jeg føler, at det bliver dårligt det her. Men det gør det sikkert ikke. Det skal nok gå. Jeg tror bare lige, jeg skal sove på det, og så kigge igen i morgen. Så jeg vil sige godnat, og tak for i dag. Jeg håber, at I synes godt om videoen, og jeg håber, at I er glade for, at jeg begynder at vlogge igen, og jeg er tilbage. Hvis du er ny her på kanalen, så endelig husk at subscribe, så du ikke går glip af mine videoer i fremtiden. Det vil jeg være super glad for, at du gjorde lige dernede. Det tager ingen tid, og det vil gøre mig rigtig glad. Og ellers så vil jeg bare sige, at jeg håber, at I har det godt, så vi ses igen, og vi ses forhåbentlig snart igen. Hej hej!